vores fliser, når man jogger på dem, så bælter der bare vand op af dem. Det ligger som en sø nedenunder. Vandet kan simpelthen ikke komme væk. Prøv at se her, hvor meget den også rokker på dem. Det er alle sammen her. Alle sammen, der simpelthen bare ligger. De ligger så løse fliserne på det her. Når man går på dem, så er det bare sådan noget. Ja, der kan man virkelig se det her på det her. Så løs den her flise her. Man næsten kan høre det. De ligger bare og rokker alle fliserne. Og så når jeg står på den her flise her, hvordan den bare rokker, og er blød væv på den. Og det gør de alle sammen her, så det er lige meget, for nogen man går på. Så ligger de bare helt vildt løs. Helt ude i jorden. Og det hele her, det er bare en stor sø. Hej. Og det er alle sammen, det er lige meget, hvor man går hen af her. Så ligger det bare helt løst.